Hvis vi botcher denne her, så trækker vi vores karriere ud i lokummet, fordi hvis du fejler der, så giver det bare sådan der genlyd over hele Europa, at Infernal, de kan jo ikke en skid, de er pisse dårlige. From Paris to Berlin, in every disco I get in, my heart is pumping for love, pumping for love. Vi er i slutningen af 2004, og der har vi så en sang, der hedder From Paris to Berlin. Der kommer den her A&R, som hedder Michael Guldhammer, op i vores lille studie på Gamle Kongevej, og hører den, og er bare sådan... Det bliver sindssygt. Og så gik der faktisk ikke ret længe. Så var han bare sådan, nu har jeg signet jer til UK. Og alle vores største helte var ud af UK. KLF, Chemical Brothers, The Prodigy, Fateless. Du ved, det er simpelthen højborgen af kulturalitet. Altså, altså, det er et nyt ord, du lige har lavet. Fuldstændig. Altså, det kan ikke blive vildere. Vi er tredje bedst solgte single i hele 2006 i UK. Jamen, hold da kæft. Og så sker der det, at vi så endelig får lov til at komme i Top of the Pops. Top of the Pops var sådan et tv-program, hvor den uges største chartbusters, de ligesom kom ind og spillede, og det er noget, som hele Europa kigger på. Fordi selskab. Hvis vi er der, så har vi made it. Og nu bliver det stort. Kæmpestort. Tænker vi. Lige præcis dagen før vi skal spille Top of the Pops, måske vores karrieres vigtigste 3 minutter, der har vi et job på Paddy's i Horsens. Et diskotek. Når du spiller på en klub, så spiller du sjovt nok sent. Vi skal ramme en flyver fra Kastrup klokken 05 et eller andet. Det er tight. Så går det så heller ikke værre eller bedre, end at vi har problemer med lyden. Det gør så også, at ham her dude, der ejer Paddy's i Horsens, han vil også have rabat. Fordi det er så dårligt. Så. Og jeg er sindssygt bange for at blive hæs. Vi arbejder rigtig meget på det her tidspunkt. Og jeg ved bare, hvis jeg ikke har stemmen til at synge de 3 minutter på Top of the Pops, så giver det bare sådan der genlyd over hele Europa, at Infernal, de kan jo ikke en skid, de er pisse dårlige. Så trækker vi vores karriere ud i lokummet. Klip til, at vi har været oppe klokken hest, og lander så i lufthavnen ved 7-tiden i UK. BBC's område uden for London, det er en mindre provinsby, så stort er det, og der er ingen mennesker. Vi havde lidt forestillet os, der skulle vi hænge ud med de andre store stjerner fra rundt omkring i verden. Der er helt dødt og clean og pænt og røvsygt og brunt. Og selve tv-studiet er lige så stor skuffelse, fordi der er sådan 4-5 scener i en hestesko, og de er ikke særlig store. Og så har de måske, jeg vil skyde på 20 mennesker. Og så de der 20 mennesker, mens man er på, og så er man færdig, så står de sådan og smalltalker ind i midten. Det var underligt, for det var stort, og det var vildt, og du kunne mærke det, men samtidig er der også bare sådan en lad fornemmelse ude i salen og sådan, så det er sådan på mange måder en underlig oplevelse at spille Top of the Pops. Jeg tror, det lød godt. Det var rigtig fint. Pau og jeg havde bygget en eller anden idé op om, at succes ude i verden, og især i UK, som på det tidspunkt var verdens næst mest prestigefyldte musikmarked, så bliver vi lykkelige. Og så kommer man over, og så finder man bare ud af, altså der er London, og det er ret cool. Og så er der bare ret meget Esbjerg derfra, altså. Oh, sorry Esbjerg, jeg kan godt lide at være der, men vi kan godt blive enige om, at det er måske ikke lige frem en metropol, vel? Og det var der meget i England, der heller ikke var. I 2 år har vi ikke lavet andet end at spille de samme numre. Vi har ikke haft mulighed for at være i studiet og skrive noget nyt. Her der er det kun promo. Hi, we're Infernal. Hi, here we are in our studio. Til sidst var vi simpelthen ved at krasse huden af os selv. Altså hele Englands eventyr står faktisk for mig som noget øv. Man bliver pumpet lidt med at lykke af store biler, eller du er fedt, og du er stjerne, du har stort hus, og du ved, hey, nu bliver det fedt, nu er vi hit i England, så bliver det bare fedt, og så finder man bare ud af. Det er det ikke, du bliver nødt til at finde lykken selv. Første 2007 trækker vi stikket på alt. Tag en pause, og så skal vi lave noget ny musik. Det, at vi trak stikket efter det, tror jeg er hovedårsagen til, at vi normale mennesker i dag, som er hele og kan være blandt andre. Mm. Fordi ærligt, mange af dem, jeg kender og har mødt, som har haft international succes, som har presset sig selv længere, end vi gjorde, de kan ikke fungere i normale sociale sammenhæng. Det er også derfor som regel, der kommer ting ind, der ligesom skal kvikke dem op. Det kan være alkohol og euforiserende stoffer osv. osv. Og der kunne jeg mærke, hvis vi var fortsat med det der, så var jeg endt med snotten i en Bangkok, og det gider jeg simpelthen ikke. Og vi faktisk gerne måske bevise, at man godt kan være danske Rolling Stones, der bare stadig kan stå og fyre den af, når jeg er fucking 50 eller 60 år. Men det kræver måske også, at jeg har passet på mig selv. My heart is pumping for love. Yeah, last